Come to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en konsulent. Hun er ekspert i at coache andre til at få større succes her i livet. Hvad enten det drejer sig om virksomheder, kommuner eller almindelige mennesker. Hendes navn er Liselotte Berg. Velkommen til, Liselotte. Tak skal du have. Og du har jo konsulenthuset Bergs, apostrof S, for at huske det. Det er og er der meget behov for at springe direkte ud i det, for at få konsulentbistand og få en coach i dag? Jamen, jeg oplever, at der er et stort behov, og jeg oplever faktisk, at der er et stigende behov. Og det er nok lidt i takt med, at folk også får øjnene op for, hvilket udbytte man får, når man har en sparringspartner. Altså, hvad det gør, altså det her med, at man får reflekteret på et lidt højere niveau, når der er en, der stiller nogle nysgerrige spørgsmål. Og de her nysgerrige spørgsmål, hvem er det, der har behov for dem? Hvem er de typiske kunder i huset, konsulenthuset? Mine typiske kunder, det er ledere, og det er mellemledere, og så lederen over og lederen under. Og det starter som regel ved mellemlederen, der inviterer mig. Og så udvikler det sig tit og ofte til, at jeg faktisk også får lov at kigge indenfor i hele teamet og lave et udviklingsarbejde der, og lave nogle forløb, som selvfølgelig altid tilpasser efter behov. Altså, der er ikke noget standardvare, for det kan man ikke lave i den her branche. Det er altid sådan, hvad der er brug for lige på det enkelte sted. Men er det sådan, så er det virksomheder, der henvender sig til dig, eller er det også ledere, der rent personligt kommer og henvender sig for at få personlig udvikling? Det er faktisk begge dele, men rigtig tit så er det jo en leder, der har hørt om en anden leder, der har fået hjælp, og især i de her mange kommuner, 23 kommuner, hvor jeg er, der ruller det jo sådan lidt, at fra den ene afdeling til den anden, så har jeg gjort mig fortjent til at komme videre til den næste afdeling. Og når man så kommer og har et problem, det er jo først, når man har et problem, de kommer, eller det, ikke? Jo, det er det. Hvad er så typisk de problemer, som folk de slås med? Ja, det er nemlig det, der er spændende, fordi det her med ledelse, det er jo tit noget, folk de tænker, det er sådan en kompleks størrelse. Der er rigtig mange ting, man skal forholde sig til. Og der var jeg så heldig, at under corona, hvor jeg havde rigtig god tid til at fordybe mig, fordi ingen måtte se mig, der gjorde jeg sådan lige lidt research og tænkte, hvad har jeg egentlig lavet de sidste 10 år? Fordi jeg havde 10 års jubilæum under corona. Glemte at fejre det, fordi det forsvandt jo bare i alt det her triste. Men der fandt jeg ud af, at der er egentlig kun 5 ting, som jeg møder af udfordringer hos en leder. Det er de samme 5 ting, lige meget om du er kommunal ansat, privat ansat, om du har lang ledelseserfaring, eller du er ny leder. Så er det egentlig 5 udfordringer. Det satte jeg så ind i en model, fordi jeg er tilhænger af at gøre noget simpelt. Vi behøver ikke at komplicere. Vi behøver i øvrigt heller ikke at bruge sådan en fin akademisk udtryk, bare fordi vi siger ledelse. Og det satte jeg ind, og det første, jeg stødte på, det er, at det er en rigtig stor fordel for en leder at kende sig selv. Hvad er det den, du kalder diamanten? Undskyld, jeg afbryder mig. Er det den, du kalder diamanten? Det er den der diamanten, Bergsmodellen, ja, fordi der var 5 sten i min diamant, ikke også? Og det første, det handler om at få sat ord på fakta. Simpelthen blev helt knivskarp på, hvad er mit problem egentlig? Altså, den jeg kommer ud til problem, det spørger jeg selvfølgelig nysgerrigt ind til. Og der gransker vi jo især både, så hvad er situationen, men hvad er det også for en person, du er som leder? Fordi du er jo den, der er med til at skabe den situation. Og der er det rigtig fint at starte med at få sorteret i, hvad der er hensigtsmæssigt, og hvad der er uhensigtsmæssigt. Og der har vi jo tit sådan lidt en bank med. Altså, vi har jo nogle mønstre med fra vores liv. Så jeg hjælper lederen med at få sorteret ud i, hvad skal du bruge som privatperson, og hvad skal du bruge som leder, og hvad kan du bruge begge steder. Og det er faktisk en rigtig spændende øvelse at lave det der biografiarbejde, og kigge dybt ind og sige, jeg var udfordret dengang, jeg havde succes dengang, og sådan ligesom få stillet det op i hele sit liv. Og finde ud af, hvad gjorde jeg så, og vil jeg gøre det samme igen, hvis jeg nu stødte på samme udfordring i dag. Og så man får fokus på de ting, man gør rigtigt, og de stærke sider. Ja, og man får også fokus på, hvis nu man netop fik situationen en gang til, om man så igennem livet er blevet klogere, så du husker, at næste gang skal du ikke lave måske samme fejl eller uhensigtsmæssighed, hvis du støder på samme problem. Men er det ikke svært at huske? Nødvendigvis. Nej. Altså kommer der et schema ud af det, som man kan kigge på? Så man sådan lige en gang imellem lige kan tabe op. Det er det, jeg gør, når jeg læser bøger. Det er jo at lave nogle stikord på de ting, som jeg synes, der er relevante og interessante for mig, og så kan man jo lige have den hurtige genopfriskning. Lige præcis. Der kommer schema ud. Altså jeg har jo lavet materiale. Altså jeg har brugt mine erfaringer til at gøre det nemt for den, der skal ud til. Så det har jeg puttet ind i både modeller og skemaer, uden at
at vi sådan siger, så står det hele der. Der er ikke noget, der er ufleksibelt. Altså sådan, det er med gummikanter, kan man sige, ikke også? Så du bliver jo coachet igennem, og du får de værktøjer, du skal bruge for at komme hele vejen rundt i de her fem emner. Og lad os lige prøve at fokusere lidt på de her 5 ting, som er relevante, eller som du har fundet frem til er relevante. Ja. Altså, vi har nævnt den første her, men hvad er de andre så? Jamen, sæt ord på fakta som den første. Hvem er du som leder og som menneske? Det er undersætningen til den. Og så er det led med mod og mening. Bring din gennemslagskraft i spil, parentes, og gør det fornuftigt. Og den næste, det er at aflyse kunstig harmoni, og den vil jeg gerne uddybe. Hvad er kunstig harmoni? Ja, kunstig harmoni, det er sådan lidt et begreb, jeg selv har fundet på, og jeg synes egentlig, det dækker rigtig meget det, jeg ser, når jeg kommer ud i især teams, hvor der er udfordringer i samarbejdet. Når man sådan starter med at spørge ind til, og det er det samme, en leder jo møder tit, det er, hvordan går det? Jamen, det går fint, og så smiler vi. Og så har vi sådan lidt en fornemmelse af, at det var ikke hele sandheden, vi fik her. Og det kalder jeg kunstig harmoni, fordi alle lader som om alt er godt, selvom det ikke er tilfælde, og det ved alle også. Og når man har det på en arbejdsplads, så bliver det simpelthen anstrengende. Så bliver det både demotiverende og dræbende og drænende og alt muligt negativt. Fordi vi spiller det der spil med, at det skal se ud, som om vi har det godt. Men der er noget, der trykker. Og hvad gør man så? Det er ind og stille spørgsmål? Ja, så sætter vi lyd på samarbejdet. Og det er der, hvor jeg har den store fordel, for jeg har jo ikke nogen aktier i noget som helst, når jeg kommer ind ad døren. Jeg har ikke været med i nogle af de situationer, der måske har skabt den kunstige harmoni. Så jeg kan sådan helt frit for fad stille spørgsmål og undre mig og gøre det med smil på læben og glimt i øjet og ligesom sådan få blødt op for det der lidt anstrengte samarbejde, der finder sted. Grundlæggende set er det jo ofte chefen, det handler om. Meget udkommer, havde nær sagt, fra derfra jo ikke. Men hvad så med medarbejderne, når de så sidder over for dig? Vil de ikke være lidt bekymret for, hvor meget det her, der ryger videre til chefen af, og at de så ved, at det kommer lige nøjagtigt fra Liselotte af? Altså ikke dig, Liselotte, men Liselotte, der er utilfreds med chefen, fordi chefen gør sådan. Jo, og den starter jo med at få afdækket, sådan så vi ligesom afstemmer, hvad skal det her bruges til, og hvad er formålet. Og der er vi faktisk, så kommer vi allerede ind på mit gode hvorfor. Det her med, hvad er formålet? Altså, hvorfor skal vi det her? Hvorfor er jeg til stede her i dag hos jer på den her arbejdsplads? Så når det er på plads, det her med, at vi har en positiv intention. Og der kan jeg jo så være med til sådan at, ligesom at male imellem, at lederens positive intention med det her, det er jeres positive intention skal gerne være, sådan så vi mødes lidt og får en god snak og får sat noget lyd på, får alle misforståelserne af bordet. Ja. Så den der kunstige harmoni, altså med at aflyse kunstig harmoni, det er til fordel for at skabe ægte trivsel. Ja. Er det noget, du ofte oplever? Det er altid. Altid. Og jeg vil ikke sige, at de lyver, dem der siger, at de ikke har den. Det kan være, at det er i mindre omfang, men jeg tror, at samtlige arbejdspladser har noget, hvor man undlader at tale om det, selvom det vil være smart at få det i talesat. Altså, der er bedre at købe fat om rodens onde, så at sige. Ja, lige præcis, Ja, men vi skal lige videre i den her diamant her. Ja, det var nummer 3, den der aflyse kunstig harmoni og skabe ægte trivsel. Ja. Den 4, det er at give tid til kommunikation. Snakker folk ikke hver dag på arbejdet? Nej, jo, det gør de, men ikke om det, der måske er mest væsentligt. Rigtig tit så tager vi fejl af, hvor vigtigt det er for den anden at vide det, som jeg er bekendt med. Det der med at lige få viden, det er lige få give en information. Altså sådan en klassiker, det er jo det her med, at en eller anden ting, der er bestilt af en kunde, er blevet forsinket. Og det ved du i produktionen, eller i salgsafdelingen. Men det ved regnskabsafdelingen ikke, så de sender fakturen ud, før at varen egentlig er kommet til kunden. Det bliver kunder utilfredse med. Det bliver kunder nemlig utilfredse med. Så når de forsøger at fortælle mig, de her kære medarbejdere, vi har ikke tid til alt det der kommunikation. Vi kan simpelthen ikke kommunikere så meget. Så siger jeg, at de har ikke tid til at lade være. Og det er fordi, at det tager lang tid at få gjort en kunde tilfreds igen. Så heller det der med at lige få gjort Kurt i regnskab bekendt med, at vi er forsinket i produktionen. Den der faktura skal du lige vente lidt med at sende. Det er at bruge kommunikationen rigtigt. Ja. Men jo også i forhold til at kommunikere om samarbejdet. Men altså, nu jeg tænker bare, at der må være noget data, der gør, at man først registrerer det, som at der skal sendes faktura ud, når det er, at det sendes ud rent faktisk. Ja, det kommer jo lidt an på, hvor stor en virksomhed vi taler om. Ikke også? Og alligevel så selv systemer kan jo tage fejl.
af hvornår noget skal sendes. Ja. Det er jo trods alt mennesker, der trykker på knappen og indstiller det der automatiske i et system. Ja. Men kommunikationen kan vel også være så meget andet. Altså jeg tænker, at kommunikation er en svær ting. Kommunikation er en svær ting, og det er jo fordi, at vi sådan i første omgang måske forbinder kommunikation med ord. Og så glemmer vi, at det her med kropssproget og det usagte, det faktisk også er en del af vores kommunikation. For eksempel kan man sige, at så længe du tier, så samtykker du. Altså når du ikke siger noget, så går den anden ud fra, at du er enig. Og det er jo ikke altid sikkert, du er. Det kan også være, at du ikke tør sige noget, fordi du ikke har den der tillid til den anden, sådan så I kan snakke om tingene. Så der er en kæmpe, kæmpe opgave, både i forhold til det her med, at lederen skal have mod til at lede, som var nummer 2, men også til at få skabt en kultur, hvor vi har så stærk psykologisk tryghed, så vi taler om alting. Og vi også godt må minde hinanden om, at vi mangler noget fra den anden. Men det handler vel også om mennesker, altså forstået, at nogle mennesker har let til at fortælle alle alt, både mod andre, de har meget svært ved egentlig at åbne sig, selvom de mest enkle ting. Ja. Og det er netop lige derfor, at sådan noget som personprofiler tit er mit redskab. Det er også med i biografiarbejde allerede der indledningsvis over for lederen, at få sådan en ledelsesprofil, sådan så lederen finder ud af, hvor har jeg styrker, og hvordan vil jeg uddelegere, hvad for et miljø skaber jeg som person i et lokale. Men det er også væsentligt, at medarbejderne de får det indblik. Og de behøver ikke nødvendigvis alle sammen at få lavet profiler. Det er ikke det, jeg siger, men at have kendskab til, at vi er forskellige. Og netop, at vi også tit vælger vores branche, fordi at vi er en bestemt profil. Det er faktisk sådan en opgave, jeg elsker, at få lov til at fortælle om, fordi det skaber nemlig snak. Det skaber stemning, det skaber snak, og det skaber noget humor. Og hvis vi bare sådan kender grænsen på, hvornår vi har det sjovt, og hvornår vi går grin med folks profiler, så synes jeg, det er rigtig fint at få skabt den der lethed over, at vi erkender, at vi tænker ikke ens. Ja. Og vi har ikke samme behov for at være frem i skoen, eller være tilbagetrukne. Det skaber faktisk rigtig, rigtig fin sådan gang i en proces, når det emne er med os. Men når du laver det, er det så enkeltvis med enkelt medarbejder, eller er det sådan teams, man sidder i? Altså det er jo tit økonomien, der sætter grænsen. Altså helt ideelt, så burde alle næsten allerede i 8. klasse få lavet sådan en personprofil efter min mening, både når de skulle vælge uddannelse. Det er en helt anden snak. Men det her med at have så indgående kendskab til sig selv, og på den måde få kendskab til de andre også, hvis vi nu har en åbenhed omkring det. Hvis jeg ved, at du har det altså lidt svært med at stille dig frem og fortælle noget i en større flok, og jeg egentlig godt kunne lide det, eller kan lide det, så kunne jeg lige så godt tage den opgave i vores team, hvis vi var i et team sammen. Så kunne jeg bede dig om at være den, der sådan går i detaljer og er mere præcis og sidder og fifler med nogle regneark. Så man fordelt opgaverne korrekt. Ja, lige præcis. Hvis vi lige tager en 5. sten her, og inden vi går videre til netop omkring, hvornår virksomheden kontakter dig, men hvad er den 5. sten så? Den 5. sten, den hedder at skabe balance mellem ret og pligt. Mellem ret og pligt? Ja. Hvornår er det ret, og hvornår er det pligt? Ja, og det er jo så med henvisning til, at det her det er 5 step for en leder for at udvikle sig. Det er at kende den her knivskarpe balance mellem, at medarbejdere de har rettigheder, og medarbejdere de har pligter. Og medarbejderne kender som regel godt deres rettigheder, og kommer og forlanger og kræver, og der skal sørme også være fine arbejdsforhold, det hører du mig slet ikke sige. Men det skulle gerne være i balance mellem, at man har også pligt til at løse den opgave, den kerneopgave, man egentlig får betaling for hver eneste måned. Så det er sådan lidt en vippe, der står sådan hele tiden og vipper mellem medarbejderens ret og medarbejderens pligt. Og kan vi få den til at lave meget små vibrationer, så er det faktisk et sted, hvor der er et godt arbejdsmiljø. Men er det ofte, at der er tvivl omkring, hvad man egentlig er ansat til at gøre? Nej, der er tvivl fra lederens side om, hvad man, hvad man har lov til at forlange. Nå, på den måde. Jeg hører rigtig mange ledere, der siger, kan jeg sige det? Kan jeg godt sige det til mine medarbejdere? Og så siger man, du kan egentlig ikke lade være, fordi hvis det er det, personen får sin løn for, og det står i ansættelseskontrakten, så er der ikke et spørgsmål om du må kræve det. Så er det egentlig, det er din ret, det er din ledelsesret at sige, kan du se her, dengang du blev rekrutteret herind, der talte vi om, at det her, det var blandt andet din opgave. Og så skal lederen selvfølgelig stille nogle rammer til rådighed, have nogle gode betingelser for at løse den opgave for medarbejderen. Ja. Og det kunne jeg også godt tænke mig, at de talte lidt mere om,
at det var sådan en fri snak, at en medarbejder kom og fortalte ens leder, at måske rammerne ikke var helt optimale, og lederen forsøgte at optimere. På samme måde kunne lederen jo så sige, jamen, jeg synes heller ikke opgaveløsningen er helt optimal. Du kunne med fordel ændre lige lidt der. At det sådan var en helt almindelig snak, hvor vi var lige gode venner, både da vi startede og da vi gik. Ja, det er ikke altid let. Det er ikke altid så let. Nej. Det ved jeg godt. Og det bringer jo frem til det store spørgsmål her, at du har både private virksomheder, og du har også kommuner. Ja. Kan du fortælle lidt omkring, hvornår er det typisk, at private virksomheder har behov for din hjælp? Private virksomheder har typisk behov for mig, hvis de ikke har en HR-afdeling selv. Og især hvis det er sådan, det er ejerledere, der ligesom har skabt en virksomhed, en iværksætter, der har vokset sig stor, så muligvis har fået både 20 og 30 medarbejdere ansat. Så er det typisk fordi, at den her person er god til sit fag, men ikke nødvendigvis er god til at være leder. Og hvad gør de så? Lad os nu sige, at det var en iværksætter, der har fået 20-30 medarbejdere. Ja. Går de så ud og laver en abonnementsløsning, lad os kalde det, med dig, således at du måned efter måned sætter x antal timer af til at sikre dig, at medarbejderen trives og tingene spiller optimalt? Ja, det er en mulighed. Og andre, de siger egentlig, at vi har brug for sådan lige at blive køreklar. Det kan også være, at en af lederne, hvis der er flere i den virksomhed, vælger at tage hele forløbet hos mig, og så kan de fortælle de andre om det. Men oftest så bliver det en kombination af, at jeg har lederen en til en i et forløb, og det er tit på klippekortsaftaler, sådan som man køber 10 samtaler, og så køber man et nyt kort, når det er brugt. Og så efterhånden, som de samtaler de udvikler sig, så finder vi ud af, hvad der er behov for sammen med medarbejderne. Og så er det tit mig, der så er på scenen for at fortælle medarbejderne om, hvad jeg ved om et godt samarbejde, og ligesom få en dialog med dem om, hvordan de sådan synes status er her hos dem på deres arbejdsplads. Så der deler vi det sådan lidt op i, hvad har vi gerne vil have, og hvad har vi, som vi helst vil være fri for, hvad har vi ikke, som vi ønsker, og hvad har vi ikke, som vi heller ikke vil have. Så får man sådan en meget præcist overblik over, hvad er det, vi skal arbejde med her i fælles blok. Og jeg også kunne se ud fra din hjemmeside, at du har været inde og uddanne, i parentes, nogle mellemledere, give dem, hvad kalder man det, give dem det rigtige tøj på, eller rigtige værktøjer i kassen for at kunne være ledere. Ja. Og det er vel en helt anden type opgave? Ja, det er faktisk lidt at gå meget sådan præcis og individuelt ind på den her Bergs-model, eller diamanten, vi taler om med 5 step. For i den uddannelse, jeg har, som er en individuel uddannelse, for det er jeg tilhænger af, at man får, fordi din arbejdsplads, den er unik. Og du som leder er unik, så kan vi ikke give dig en lærebog og så sige, den læser du, og så kan du det. Vi skal ligesom tilpasse det. Så der er muligheden, at enten så ringer lederen, eller den her leder til mig og siger, jeg har en, som jeg har udtænkt, som skal have posten som leder. Kan du klæde den her person på til at sådan være køreklar til opgaven? Og hvor lang tid skal man så typisk sætte af til det? Altså, hvor hurtigt kan man gøre en medarbejder lederklar? Det kan man. Forløbet det strækker sig over 4 måneder. Og så stopper det jo som regel ikke der, fordi så skal lederen jo ud og virke. Og så efterhånden, som der så opstår udfordringer, så er det, at jeg bliver sendt bud efter igen, og så fikser vi den, eller i hvert fald får en snak om, hvad er mulighederne her. Og så ringer de igen, når der er behov igen. Det synes jeg, det er smart, frem for at vi på forhånd beslutter et eller andet antal timer, som vi muligvis ikke får brug for. Og så bringer man faktisk frem til det her med coach. Det er jo meget inden for tiden, at man har en coach til at hjælpe en igennem livet. Ja. Uanset om det drejer sig om ledere eller andre ting, så har folk coach, som de konsulterer i ny og næ, og ligesom finder en rigtig retning for livet. Ja. Er det også noget, du gør meget i? Jeg smiler, mens du siger det. Fordi jeg ynder faktisk ikke at kalde mig selv coach, fordi det er sådan lidt opreklameret. Og jeg har 2 coachuddannelser, det vil jeg ikke underkende. Og det er også derfra, jeg har min viden og min evne til at kommunikere og coache, naturligvis. Jeg synes bare, det er lidt opstillet, når en coach kun må stille åbne spørgsmål. Og så skal du svare, som den jeg spørger. Når jeg nu ligger inde med en hel masse erfaringer, og har nogle rigtig gode råd til dig, så hvis jeg er coach, så skal jeg... Så må du ikke fortælle dem. Så må jeg ikke fortælle dem, hvis det er helt rigtigt. Så skal jeg lave time-out, og så må jeg sige, vil du høre et godt råd? Og så bliver det sådan lidt opstillet. Jeg kan bedre lide den der frie snak, hvor jeg bruger min coaching, jeg bruger mine erfaringer, og så i høj grad så tilpasser jeg den jo efter, at jeg jo med alt det profilarbejde, jeg har lavet, spotter dig, så snart du går ind ad døren, og indstiller mit accent til dig, og min måde at være på, så jeg ligesom møder dig i den, du er.
Så coaching, ja, det er en teknik. Ja. Altså, det er noget, en måde, jeg spørger ind på. Og nu holder du jo til her i Randers, men er det sådan, at du har kunder? Jeg ved jo med kommuner, 23 kommuner har du søgt jer. I kunne se med research. Det må jo så være fordelt godt ud over landet. Men omkring direktører for eksempel og virksomheder, er det primært fra Østjylland, at de henvender sig til dig, når du holder til her? Nej, det er det faktisk ikke. Og det er faktisk heller ikke så meget i Randers. Jeg kører rigtig tit ud af kommunen, når jeg kører på et job om morgenen. Så det er egentlig også spredt. Min seneste opgave, det var i Charlottenlund. Så jeg kører efter opgaven. Ja. Det gør jeg. Og lad os så tage det der med de her kommuner der. 23 kommuner. Ja. Jamen, hvordan pokker er du endt ud i at samarbejde med 23 kommuner, og hvad er det, du gør for de her kommuner? Jamen, jeg er så heldig, at jeg er i et fag, der sådan har opgaver, både når der er dårlige tider, og når der er gode tider sådan i samfundet. Og jeg startede i 2010, og der var der dårlige tider. Så der hjalp jeg... Det var lige oven på finanskrisen. Ja, der valgte jeg at gå selvstændig, og folk synes, jeg var fuldstændig tudetosset at sige mit gode job op. Men jeg valgte faktisk at gå selvstændig, fordi jeg godt kunne tænke mig at have den her alsidighed. Og det, der var brug for lige på det tidspunkt, det var at afvikle. Det var at lave outplacementforløb, altså karriererådgivning, for alle de medarbejdere, der i kommunerne blev opsagt på det tidspunkt. Og det var særligt inden for dagtilbudsområdet og også lidt inden for ældresektoren. Og der var jeg faktisk lidt så heldig, at der er en pulje, hvor jeg kunne komme og give nogle penge, fordi jeg var ekstern konsulent, så kunne de benytte sig af mig, noget som fagforeningerne havde gået sammen om at lave. Så når man kommer med penge, og en leder sidder og skal opsige medarbejdere, så er det en god cocktail, så fik jeg lov til at få opgaven. Og det var der stort behov for i 3-4 år. Og der fik jeg ligesom mulighed for at vise, hvem jeg var. Og jeg var også med til at sådan støtte op om de medarbejdere, der blev tilbage, altså der fik lov at beholde jobbet, fordi det er også hårdt at være den, der så skal trække læsset til sidst og have mistet måske halvdelen af sine kollegaer-stab omkring sig. Jeg tænker, kommuner har de ikke også en HR-chef og HR-afdeling og den slags? Men det er ikke så centraliseret mere. Det er faktisk meget decentraliseret. Så hver enkelt leder har faktisk lov til at benytte sig af de redskaber, de vil. Og det suppleres selvfølgelig af hvad HR har af standardvarer på hylden i de forskellige kommuner. Det er Lotte, tiden flyver afsted, og vi har været vidt omkring, og jeg fristes sådan lidt til at lige spørge lidt ind til dig. Ja. Altså, det stod vel ikke skrevet i kortene, at du skulle have et job som konsulent i dit eget hus, så at sige Bergs, og så rådgive virksomheder, ledere og den slags? Nej, det gjorde det langt fra. Du er uddannet inden for noget helt andet? Jeg er uddannet bioanalytiker, og det var det, der i sin tid, da jeg blev uddannet, hed det hospitalslaborant. Så jeg har fået lov til at pipettere og se på en enkelt celle af hver menneske, og sådan kortlægge i decimaler, hvad det menneske bestod af. Og det fandt jeg ret hurtigt ud af, at det var helt forkert. Jeg burde have haft en personprofil, før jeg valgte uddannelse. Det var alt for sådan nøjagtigt og præcist til sådan en som mig, der er spontan og umiddelbar. Så ret hurtigt fandt jeg ud af, at det skulle jeg ikke. Og så valgte jeg egentlig selv at tage skeen i egen hånd og tage den ene HR-uddannelse og en coachuddannelse og fandt ud af det her med samtalen. Det var faktisk der, hvor jeg lykkedes rigtig godt. Så jeg havde en akupunkturklinik i mange år, og tit så var jeg faktisk i tvivl om det var min nål og sammensætning af punkter, jeg valgte at bruge, eller om det var den der indledende samtale, som jeg nogle gange havde svært ved at slippe, der egentlig hjalp personen. Og jeg valgte at gå med det sidste, fordi det er der, hvor jeg trives allerbedst. Ja. Og hvad skete der så? Du har været ansat i et større konsulenthus tidligere. Jo. Jeg var 3 år i et stort konsulenthus, og med mange forskellige afdelinger. Og jeg havde egentlig lyst til det hele. Jeg havde lyst til at lave outplacement, og jeg havde lyst til at lave udvikling. Jeg havde lyst til at rekruttere. Og hvis jeg skulle det, jeg kunne jo ikke sidde i 3 forskellige afdelinger, så blev jeg nødt til at gå selvstændig igen. Så mit CVR-nummer er 26 år gammel, og det har så været afbrudt i 3 år. Og så valgte jeg så det her i 2010, hvor jeg ligesom får hele paletten. Og konjunkturen hjælper mig lidt med, at der bliver sådan en udskiftning i opgaver. Ja. Og altså, så fristigt til at spørge, hvad ligger der til grund, altså uddannelse for at kunne sidde i den stilling, du sidder i dag, og kunne rådgive andre mennesker? Hvad har du måttet gøre for ligesom at komme dertil? Jeg har måttet håndplukke min egen uddannelse, så jeg har taget en mini-MBA i ledelse, og så har jeg taget en HR, sådan en professionsbachelor hedder det vist. Og hver gang, og jeg har taget 2 forskellige coachuddannelser, jeg er uddannet arbejdsløs konsulent, og jeg har jo valgt uddannelsen efter, hvad der har interesse for mig.
Og når man er interesseret i det, man læser, så ganger det jo lidt op i, som regel, så er man også ret god til det så. Så jeg drysser jo sådan lidt ud af, fra hver opgave, så tager jeg det, jeg kan bruge til hver person, jeg sidder overfor. Og så er det så indskydet, at jeg kender godt det der med at ikke have mod til at lede. Så det der med ledelse med mod og mening, det kommer ikke af ingenting. Det er faktisk en del af min egen udviklingsrejse. Det her med at turde sige noget, når jeg ikke var helt enig, det har jeg ikke altid været god til. Det er jeg til gengæld blevet. Du har lært det? Jeg har lært det. The hard way. Ja, og jeg har også fundet ud af, at når man gør det, og man gør det meningsfuldt, altså sådan som de andre kan forstå formålet, så når vi faktisk rigtig langt i et samarbejde. Det, som vi vil kende ofte, når vi har været ude på, det har de fleste i hvert fald på arbejdsmarkedet været ude på forskellige kurser, så skal man igennem forskellige ting og sager og blive dygtigere og klogere og sådan ting. Så har der med at hænge ved de første 3 måneder, og hvis ikke det bliver genopfrisket, så ryger man tilbage til de dårlige vaner, ikke? Ja, og det er derfor, at mit materiale, det er som regel optaget. Så når der er nogen, der har været omkring min dør og blevet coachet, så har jeg det i optaget version, ikke fra den samtale, men som noget lyd på de der modeller, vi har brugt, så man altid kan finde det frem igen. Så det jeg må sige, så kan det sådan ligge i et arkiv, og så sige, nu handler det om det, jeg tager lige det frem, fordi der var noget engang, jeg talte med Liselotte om. Kan man altid løse det, eller er der nogen, der simpelthen altid falder tilbage i de dårlige vaner, og hvor man bliver nødt til at sige, okay, så skal vedkommende nok finde sig et andet sted at være? Ja. Der er også situationer, hvor jeg så er den, der kommer ud og siger, at jeg tror, det er håbløst. Jeg tror, nu har vi prøvet, vi har forsøgt, vi har givet det et skud. Det lader sig ikke gøre. Men jeg kan anbefale dig at måske kigge den der vej. Og så er jeg rigtig villig til at give et råd om, hvad jeg ser, at den her person kan få større succes med. Og er det sådan, så er lederne altid er lydhøre over for det, eller er det nogle gange, de så lader deres egen mening er overtrumfe det, der så måske er realiteten, og siger, jeg synes nu, vi skal lige sådan og sådan? Ja, igen er vi jo tale om en modningsproces, og det her med at erkende, det er faktisk svært, det kender jeg også selv. Altså det her med at erkende, at jeg har taget fejl, eller jeg har nogle svagheder, som måske vil være for håbløs at ændre på, eller det vil måske bevirke for mig et ændring i mig som person, hvis jeg skulle det. Det er jo en anden overvejelse, om man er klar til det, har lyst til det. Det er ikke altid, om man har evne til det, men det er også noget med, om man er villig. Ikke også? Så det der med at erkende og kigge ind af, altså det kan da godt tage lidt tid, men jeg hører rigtig mange, der kommer tilbage og siger, det var sørme godt, at du lige netop som skubbede mig lidt videre, eller højere op, eller længere ned igen, eller hvad det måtte være, hen til måske anden virksomhed. Ja. Og nu nærmer vi os vejs ende, Liselotte, og vi er indledt lidt med omkring, at du bruger coronatiden til at udvikle din 5-trinsmodel, hvis jeg må kalde den det. Ja. Skal du stadigvæk lære? Er det sådan, at du bruger meget tid på at studere og blive klogere hele tiden, eller har du lært det, du har behov for, så at sige? Jeg stopper aldrig med at lære. I øjeblikket er jeg selv på 2 kurser, og de kører online, og det er så også blevet inspireret til at lave mine forløb online. Det er jo det, man vil sige, corona, det hjalp os til, at vi ikke altid behøver at køre hen til hinanden. Så det, at jeg kørte til Charlottenlund her sidste gang, jeg kørte, det var fordi, der gav det mening at mødes. Men de indledende møder, dem kan vi sagtens tage online. Vi kan også godt undervise online. Og især 1-til-1 er det faktisk rigtig fint. Så jeg sidder selv og bliver undervist online lige netop i de her dage. Ja. Og hvordan får du fat på nye kunder? Er det sådan, at du skal bruge tid på at reklamere og sende ud? Eller hvad skal man egentlig gøre i en virksomhed som din? Altså jeg vil sige, lidt over halvdelen, de kommer selv, fordi enten mund til mund, eller er nogen, der jeg skal genbesøge. Og så kører jeg jo ligesom alle andre online reklamer, hvor jeg har et webinar. Jeg blandt andet fortæller om de her 5 step, for at inspirere lederen til at finde ud af, om jeg har et behov på et af de her 5. Er der noget, hvor jeg kan have brug for Liselotte? Så det har jeg simpelthen optaget som et webinar, der ligger frit tilgængeligt. Og i den ligger der selvfølgelig også, at hvis der så er et behov, så tryk på den her knap. Så tager vi en uforpligtende samtale om og så kan man få en individuel sparring. Så får vi, altså, i første omgang finder vi ud af, om jeg er den rette, og jeg hører om problemstillingen hos den enkelte. Og så er det tit giver anledning til, at personen siger, jamen jeg tror faktisk, at det er dig og mig, der skal være sammen om at udvikle mig. Liselotte, vi kan ganske enkelt ikke noget mere i dag, men tusind tak, fordi du kom forbi. Selv tak, det var en fornøjelse. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program.